Jeg er tv-narkoman, og jeg sidder hele dagen, og jeg glor på 32 tommers flimmer, ja for fan. Hende frem min sofaplads, ser jeg nyheder en masse, og kan følge med i hvad der sker på Mars og Højbroplads. Jeg ser dronningen i skruet, ser ministre rejse ud, rejse hjem igen og ser, hvordan de bliver interviewet. Jeg studerer deres mimik, ser de fatter ikke en brik, og så er det jo naturligt, at så gør jeg heller ikke. Men så er det gudskelov, det sker, at en mand, som man for sjældent ser, fylder skærmen ud med pomp og pragt i sin helt specielt designede dragt. Og så mærker jeg det store sus bare ved synet af Henrik Voldborgs blues. Der er buler her og der, og han fylder mere og mere. Det er lige meget, om det regner, stormer eller sneer, for han skaber fred og ro, modsat ham der Reimer Bo, som kan lide at lave rav imellem kontra eller pro. Og mors Hammerslinde Bavn vil jeg heller ikke savn. Hun gjorde mere nytte, hvis hun pludselig havnede i min favn. Og Pernilles univers, som jeg kan på kryds og tværs, får kun safter til at stige, når man lige er fyldt 70. Alt det der med daglig tv-sex, striber kongens pigers gamle tricks, det heller ikke noget for mig. Som med lynets has, så sabber jeg hen til noget, som endelig gør mig høj. Det er synet af Henrik Voldborgs trøj. Tak, så kan jeg uden ad hvide løgne, ved I hvad? Den kan jeg godt lide, for mens den kører, snupper jeg et bad. Og jeg spiller dem et pus, både TV 3 og plus. Under deres reklamer kan jeg nå at tage en dobbelt sus. Mandags chancen, nul værdi, ud med lørdags skattefri. For den minder mig om Glistrup, og ham kan jeg ikke lide. Jeopardy og anden quiz interesserer mig ikke en dis, men der skal jo også være tid til at gå ud og tisse. TV2 og gamle Morten Kork får mig til at sove uden at snok. Det er et og to er bare ens, men alligevel får de min licens. Uden TV gik jeg helt i sort, uden synet af Henrik Voldborg skjort. Hverken Calvin Klein og Kenzo og Dior får en chance for at spille nogle roller for prisen til den største modekonge går til Henrik Voldborg. Ja, Henrik Voldborg.